Visculite er et 100% naturligt gyllehåndteringsprodukt, som kan binde ammoniak til gylde, skabe et hurtigt og kraftigt flydelag på gyldetanken, samt gøre gylden væsentligt mere homogen. Når der anvendes Visculite, skal gyldetanken kun oprøres én gang i døgnet. Visculite giver mere og bedre gødning, mindre arbejde, et større økonomisk overskud og mindre lugt. Visculite er let at håndtere i gyldetanke. Du starter med at tilsætte 20 gram Visculite for hver kubikmeter gylde, der er i tanken. Rør nu grundigt 3-6 steder i bunden af tanken for at få alt bundfaldet rørt op. Sørg derefter for, at bundfald og flydelag røres helt sammen til en ensartet homogen masse. Stop oprøringen, når du har en homogen masse. Sug derefter gylden op fra bunden af tanken. Gylden forbliver herefter homogen og har en ensartet gødningsværdi i cirka et døgn. Efter hvert døgn under udbringning skal bundfaldet røres grundigt 3-6 steder i bunden af tanken for igen at få en ensartet masse. Gyldeanalyser dokumenterer, at Visculite giver meget positive resultater. Perfekt flydelag på gyldetanken, bedre gødningsværdi, væsentligt mere homogen gylde, og sidst men ikke mindst, reduceres lugtgener med ca. 50%. Når der anvendes Visculite, er man sikker på at få tømt sin gyldetank. Visculite er en god investering, som ud over de mange fordele giver et overskud, når omkostningerne ved at anvende Visculite er trukket fra. Visculite er let at håndtere i overdækkede gyldetanke. Når der anvendes Visculite, kan overdækkede gyldetanke oprøres og tømmes helt. Visculite kan enten tilsættes direkte i gyldetanken under oprøringen, eller endnu bedre, løbende i stalden. Det samme gør sig gældende omkring gyldelaguner. Visculite er let at håndtere i gyldekummer i svinestalde. Start med at tømme så meget som muligt fra kummerne til lagertanken. Tilsæt dernæst 20 gram Visculite per kubikmeter gylde, der kan være i kummerne. Visculite skal enten opblandes i vand og hældes i gyldekummen, eller doseres på spalterne og derefter skylles ned i gyldekummen, eventuelt under vask af stalden. Lad Visculite virke indtil kummerne er fulde og skal tømmes. Efter tømningen tilsættes igen 20 gram Visculite per kubikmeter gylde, der kan være i kummerne. Denne proces gentages hver gang kummerne har været tømte. Forbrug af Visculite på årsbasis svarer til 20 gram per produceret kubikmeter gylde. Visculite er let at håndtere i rundskylde- og returskyllesystemer. Start med at pumpe så meget som muligt fra stalden og fortanken til lagertanken. Tilsæt dernæst 20 gram Visculite i fortanken per kubikmeter gylde, der samlet kan være i staldens gyldekanaler. Dette gøres, mens der rundskylles, således at alt Visculite bliver blandet godt sammen med gylden. Lad rundskyllet køre minimum 1 gang hver dag indtil næste tømning. Efter næste tømning tilsættes igen 20 gram Visculite per kubikmeter, men nu kun til den mængde, der er flyttet over i lagertanken. Denne proces gentages hver gang, der er pumpet gylde over i lagertanken. Forbrug af Visculite på årsbasis svarer til 20 gram per produceret kubikmeter gylde. Visculite er let at håndtere i biogasanlæg. Tilsæt Visculite løbende i fortanken. Herved sikres det, at Visculite blandes godt op i den nytilførte biomasse, inden denne pumpes ind i biogasreaktorerne. Visculite giver et perfekt flow fra biogasanlæggets fortank og videre gennem anlægget, indtil den afgassede biomasse udlægges på markerne. Visculite gør biomassen væsentligt mere homogen, og dermed reduceres driftsstop og pumpekapaciteten øges. Visculite ødelægger blandt andet vedhæftningsevnen i sandet i biomassen, så det ikke ophobes i bunden af tankene, men kommer med hele vejen igennem anlægget. Visculite reducerer ligeledes lugten fra den afgassede biomasse, når den udlægges på marken. Anvendes der dekantere i processen, vil der på grund af tilsætning af Visculite opnås en bedre og hurtigere separation af biomassen.